Nu skal de møde Ahmad Darwish fra Aalborg. Han er en af landets mest efterspurgte musikproducere og har stået bag flere kendte hits. Og lige nu er han nomineret til et hav af musikpriser. Ham her har man set et par gange før. Har du tid til at arbejde? Men grunden til, at han er i en baggård i Aalborg, er ham her. Det her Darwish har sit musikalske køkken, stedet hvor han tilbereder den ene succes efter den anden. Det er 100% min køkken. Det er bare lidt forskellige, ikke salt og peber, og hele tiden tager lidt forskellige ingredienser. Så. Det er jo meget specielt for eksempel den her. Darwish, han er en i blandt helt i toppen af danske producer i dag. Og han er et lidt uopdaget talent i den almindelige befolkning. Men i branchen er han virkelig anerkendt. Darwish blev opdaget for cirka 18 år siden af musikkøbmanden John Aagaard. Aagaard har blandt meget andet været manager for Aqua. John, han er jo min musikalske far. Han så mig første gang på et diskotek, hvor han rendte rundt og uddelte et promo-CD'er ud. Darwish har valgt længe, og han laver nogle af de største succeser i Danmarks historie. Han har involveret mange af dem, og har virkelig fortjent den succes, han får nu. Godt, hvad hedder det? Vi prøver lige. Ja, lad os gøre det. Hey, er du klar? Yes. René Dif er i huset for at gøre sit soloudspil færdigt. Jeg har ingenting gjort, altid været der for dig. Hold om dig, når du allermest havde brug for mig. Jeg beskyttede dig og holdt dig. Dif kommer til Aalborg for at finde sin nye lyd. For at mætte vores munde. Jamen, der kan han ikke. han har en måde at producere på, og har sin måde at gøre ting på, som ikke så mange andre har herhjemme, vil jeg sige. Skal vi lige tage en gang til? Lad os tage en gang, ja. Super, fedt. Mig og René, vi har en skide god kemi sammen. Og i og med, at jeg kender mit studie bedst, så flyver folk jo gerne herover og indspiller. Jeg har værnet om os to, som en stor familie, to der skulle rejse højen hånd i hånd og blive gamle. Cool, man. God, man. Som man siger her i Aalborg. I Aalborg. Man. Faktisk helt for Aarhus, men... København til mit mand. Mand. Hvad så mand? Hvad så mand? Hvad så mig? Men det lyder ikke så dejligt, som det gør herovre. Så er det jo godt, at man har en, man svinger sammen med, så godt som vi to, vi gør. Så gør det også meget lettere. Jamen, han kan lave noget musik, som andre gerne vil høre. Han har en evne til at lave nogle ting, som rammer bredt, som bliver en succes. Darwish har levet en skjult tilværelse i studiets mørke. Jeg sidder 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 timer om dagen. Nogle gange. Men han er mand bag en række succeser. Han opdagede og producerede blandt andet pigegruppen Creamy. MGP-rapperen Ras. Og når man går tilbage og kigger på det, så solgte de jo lige så mange plader, som Rasmus Seebach, han sælger i dag. Og han er travlt. Senest har han produceret Kato. Og saxofonisten Michael Runes succeser. Her i 2012 er han nomineret til ikke mindre end 11 DJ Awards, klubscenens svar på Grammy. Aldrig har nogen haft så mange nomineringer. Lad os nu se. Bare jeg får en, så er jeg bare glad. Jamen, det er bare fedt at være nomineret. Ja, det var det så. Hvad var du nomineret i egentlig? Producer. Tre gange min endre stemme. Tre gange? Ja, Dance Chart-prisen, DJ Favorit-prisen, en eller anden... DK-prisen og Champion par 2. Der er fuld plade. Hvad siger du? Der er fuld smæk på. Der bliver fuld plade der. Det er jo kæmpe stort. Altså, det er jo et kæmpe gave til ham. Fordi dem, der nominerer ham, det er jo dem, som virkelig arbejder med musikken til daglig. Det er hans, kan man sige, kollegaer, fordi han selv arbejder som DJ også og spiller. Ja, det er rekord, men det tænker, skal man ikke tænke så meget over. Man skal bare være glad for, at man... bare er nomineret generelt. Altså, det er en anerkendelse, jeg virkelig har hungret efter, og det er bare så dejligt at få den. En ting er helt sikkert dobbelt, det ligger lige på. Nej, det ligger meget sammen. Og så bare du ligger dernede, og han har sejhed, det er kraftigt fedt. For at hjælpe dig på vej ud.
Uanset hvad jeg har gjort, har jeg været der for dig. Jeg har værnet om os to, som en stor familie. To, der skulle rejse vejen hånd i hånd og blive gamle. Yes, yes. Alle de der skeptikere, de kan bare... Men det er jo perfekt. Så er vi, så er det lukket. Så er jeg helt mere. Ja. Og københavnerne, de sidder jo bare der, hvad laver ham David over i Aalborg? Og så flyver de faktisk gerne herover også bare, fordi det er lidt eksotisk for dem, fordi Aalborg, det lyder som sådan et land. Noget, der har været. Men der sker noget. Jamen, han formår jo at finde frem